Hvornår er du sidst vågnet udhvilet og frisk? Studier viser, at der er 2 hovedårsager til, at du ikke sover godt. Varme, der får dig til at svede og som holder dig vågen om natten. Og smerte, der forårsages af tryk mod din led og som får dig til at vende og dreje for at ligge behageligt. Det er et faktum, at 25% voksne tager medicin for at prøve at sove bedre, mens halvdelen af voksne med søvnproblemer lider af eksempelvis rygsmerter, hovedpine og depressioner. Nat efter nat oplever du den samme generende søvnløshed. Men nu er der en bedre måde til at få en god nattesøvn og til en fantastisk pris. Vi introducerer Easy, den fantastiske nye topmadras fra Genius, som forvandler din nuværende madras til en mere kølig, støttende og behageligere måde at sove på. Et fantastisk nyt produkt, som gør, at du ikke behøver at handle i en dyr sengeforretning. Easy får din gamle seng til at føles som ny igen, og den fås i alle størrelser, så den passer til den madras, du allerede har. Easys topmadras er opbygget i 3 lag. Først har vi det eksklusive blå lag på Easy, som er fremstillet af blød gelfoam, der er med til at neutralisere din kropstemperatur, så du kan sove mere køligt om natten. Under denne gelfoam er der et tykkere basislag med trykaflastende skum, som giver dig en solid base til at beholde kropsformen, samtidig med at den støtter din led. Til sidst har vi det yderste lag, som er særligt udformet til at bortlede varmen fra din krop, så du kan føle dig køligt og godt tilpas hele natten. Easy giver fuldstændig støtte af din krop. Vi placerede 1000 æg på denne almindelige madras, og derefter placerede vi Easy ovenpå. Selv med en fritfaldende kraft på 120 kg kunne Easy støtte og beskytte æggene. Fantastisk! Laboratorietest beviser alt. Uanset hvilken stilling du sover i, uanset hvor gammel du er eller hvad du vejer, giver Easy din krop den støtte, du har brug for, og den komfort, du ønsker. Med Easy kan du forvandle din nuværende madras til din drømmes sengesystem og til en fantastisk pris. Vågn op udhvilet og uden smerter i fremtiden. Bestil din egen Easy.